Aarhus Teater har spillet Strindberg rigtig mange gange i over 100 år. Jeg hedder Marianne Philipsen, og jeg er historiker og arkivar på Aarhus Teater. Vi har faktisk her på arkivet en rigtig fin byste af Strindberg. Han havde meget empati med sine omgivelser, han havde medfølelse, og havde derfor et skarpt blik for andre menneskers svaghed, men dermed også deres sorg. Og det var også det, han meget i hans værker prøvede på at pinde ud for at give folk en mulighed for selv at erkende eller for at se nogle mønstre, som man så kunne bryde. Han er vel kendt i offentligheden for at være Sveriges største forfatter. Jeg hedder Per Stormbjerg. Jeg er lektor i nordisk litteratur her ved Aarhus Universitet. Så har han vel et ry for at skrive dystre ægteskabsdramaer, som skildrer ægteskabet som en kamp. Det betyder, at man faktisk kan bruge ordet Strindberg som et adjektiv. Det er en kasse med billeder fra nogle af Strindbergs stykker, der er spillet på Aarhus Teater. Det første, der blev spillet på Aarhus Teater, det var faktisk i sæsonen 1909-10. Det var et stykke, der hed Paria, som også delvis handler om ægteskabelige vanskeligheder. Her er så nogle billeder fra frøken Julie, som jo også stadigvæk på det her tidspunkt i slutningen af 20'erne var en temmelig kontroversiel forestilling. Dengang der var scenografien lavet fuldstændig, som Strindberg havde skrevet det i sit manuskript. Vi har haft Strindberg i mange former, også som musik. Strindberg, han var selv komponist, komponerede musikken til nogle af sine stykker, blandt andet Kronbruden, som også havde spillet på Aarhus Teater, som faktisk var det sidste, vi spillede i sæsonen 91-92. Men man kan vel forvente noget af det, der er blevet Strindbergs varemærke, opslidende psykologiske spil mellem mand og kvinde, som kan svinge mellem forsøg på at være kærlige, elske hinanden, forføre hinanden, og så forsøge på at køre hinanden psykologisk ned med de mest kyniske, næsten afstumpede bemærkninger. Altså et dramatisk, konfliktfyldt spil mellem mand og kvinde, som udspilles i rigtig mange registre. Det er souffleeksemplaret til frøken Julie. Så det er hele manuskriptet til frøken Julie, som souffløren sad med nede i sin souffleurkasse. Så det er faktisk en førstehåndskilde til, hvordan forestillingen har været på scenen, og hvad skuespil, hvordan replikkerne har været sagt, og i hvilket tempo osv. Altså, det har jo været opført afsindelig mange gange, men det er altid sandsynligvis største del af tiden, i hvert fald sat til at foregå i nogle køkkenregioner. Og det vil vi også kunne se på Aarhus Teater nu her, når vi opfører frøken Julie igen, men i nogle helt andre og moderne rammer. Fordi det er sådan med klassikere, og det er sådan med Strindbergs klassikere også, og de her psykologiske dramaer, at der er noget eviggyldigt i problematikkerne, fordi det handler om mellemmenneskelige forhold og relationer. Og det er det, man så putter ind i nogle moderne rammer, for ligesom at selvom det stadigvæk er Strindbergs ord, der bliver talt, og det er Strindbergs stykke, der bliver vist, så er det nogle rammer, som man, de moderne mennesker, kan relatere sig til. Nogen siger, at frøken Julie, det er altid svært med den type hitlister, ikke? Men nogen siger, at det er det mest spillede moderne stykke efter Shakespeare. Det ved jeg ikke en skid om det passer eller ej, men alene det, at nogen kunne finde på at sige, det tyder på, at det her, det er virkelig et standardstykke, så man kan virkelig tænke, hvad gør de ved det her?